Er du sej? Er du nu så sej? Hold da hånden, det er ikke så dybt. Ja, det er ikke så dybt. Det er lige så dybt ligesom. Jo, hvad jeg var dig. Så kan vi så komme hjem? Du håber ikke i, Jonas. Det gør du ikke. Mahmoud, er det sjov? Er det sjov, du tror dig? Jalla. زدت من عندك زدت من عندك على أساس راح تنطوا نطت الحفاية صح